tømmes. Ja. Det er et drivhus. Ja. Jeg håber, jeg ikke er udlægger igen. Jo, jo, det er meget. Du skal aldrig være her igen. Nej. Undskyld dernede. Kig. Skynd dig, inden jeg hælder. Ej, jeg glæder mig så meget til, at jeg skal have sprudt. Skal du have noget, Andreas? Nej, det tror jeg ikke. Nej, det vil jeg. Har de flere? Det er meget sødt. Sige hej til Simme. Sidste gang vi mødtes, Emilie, der tog jeg også billede af dig. Gjorde du det? Du var her på gymnasiet. Nå ja. Ja. Det er godt. Nå, det var godt. Det kunne lade være sådan.